Døden er et af menneskelivets grundlæggende vilkår. Vi skal alle dø. Måske har vi, det moderne menneske, fortrængt dette faktum. Vi sætter pris på at handle og forme vores liv. Vi lægger planer for vores hverdag og planer for vores fremtid. Døden er ikke noget, der indgår i vores planer. Bør vi forholde os til vores egen dødelighed? Bør vi tale mere med hinanden om døden? Dette er ikke en film om døden. Det er en film om livet. Langt de fleste af os her i Danmark kommer først til at blive konfronteret med døden, når enten en, vi elsker, er tæt på, eller vi selv bliver måske diagnosticeret med en uhelbredelig sygdom. Her i Danmark har vi ikke nogen erfaring med det der med døden. Naturligvis kan man ikke acceptere, at man skal herfra, hvis man elsker livet. Det synes jeg er helt naturligt. Hvis du ligger som patient og har fået en diagnose, hvor du har fået at vide, at du kommer til at dø af din sygdom, og formentlig inden længe, så tror jeg helt klart, at der er behov for at få et lidt andet perspektiv på livet, på døden for den sags skyld, end man ellers går og har, når vi bare lever vores liv. Og jeg tror, at det er sådan en tendens, vi har i vores samfund til ikke at ville slippe den her kontrol, ligegyldigt hvor langt nede vi er. Fordi det ligger så latent i os, at vi skal blive ved, og vi er opdraget med, at vi har alt potentiale inde i os. Det har vi også, men til en vis grad, vi er jo trods alt kun mennesker. Og jeg har sådan i flere år brugt et meget gammelt ord, at jeg synes, vi skal blive bedre til at lære at hengive os til den situation, vi er i. Og hengivelse, det handler om, at man tør slippe noget af den her kontrol. Vi kommer ikke igennem det her liv uden at blive ramt, og vi erfarer alle sammen i løbet af det her liv at miste mennesker, vi holder af. Og det kan være her og nu, meget pludseligt og voldsomt og uventet, og det river jo tæppet væk under os, og andre gange er vi forberedt, og jeg er sikker på, at det har en positiv effekt at tale om døden. Jeg tænker, det giver rigtig god mening at tale om døden, mens man er levende og frisk og rask og stærk. Også mentalt stærk. Det er jo faktisk så livsbekræftende også at tale om svær sygdom og om død, tænker jeg. Fordi vi bliver mindet om, hold op, hvor skal vi gøre os umage, og hvor skal vi sætte pris på alt det, der kan lade sig gøre, mens vi kan det, i de relationer, der er vigtige for os, ikke? Så jeg har planer om at invitere til en såkaldt dødsmiddag. Det lyder meget brutalt, men faktisk er der noget rigtig fint i at samles og dele refleksioner om liv og død og tiden før døden og tiden efter døden. Hvad tror vi på? Jeg tænker, det vil jeg gerne nå, inden jeg dør. Ja. Vi har prøvet, ja. Og jeg har faktisk nok næsten tvunget min mand til at høre på mig. Ja. Fordi han vil gerne skyde væk. Ja. Men det kan man jo ikke. Nej. Så ja, nu har jeg sagt, hvad jeg gerne vil. Ja. Og så har jeg sagt, at når jeg smutter, så må I gøre det på jeres måde. Ja. Fordi det er jo det, det drejer sig om. Så er jeg her ikke mere. Nej. Fordi vi tror alle sammen, vi er udødelige, når vi er sunde og raske. Ja. Vi tænker slet ikke den. Og det skal vi heller ikke. Nej. Synes jeg ikke. Lev, når du lever. Dø, når du dør. Ja. Sådan er det. Ja. Man vil nødig såre den andens følelser. Og derfor kan man jo godt have brug for hjælp til, at der er nogen, der sætter snakken i gang, hvis man ikke selv kan.
Og det kan man godt bruge en hjemmesygeplejerske til. Man kan også bruge, hvis man har et palliativt team tilknyttet, kan man også få hjælp der. Eller man kan vende det med nogen i sit nære netværk, hvordan søren skal jeg få snakket om det her. Men jeg synes også på en eller anden måde, det er vigtigt at få sagt, at nogle gange kan det at holde sygdommen og de udfordringer, der er i det, lidt på distancen, kan også være med til at skabe en normalitet i familien. Så kan man sige, det rum skal man også sørge for at få skabt i familien, fordi ellers bliver det uudholdeligt. Jeg foretrækker måske at snakke om, at døden er privat, frem for at det er et tabu. Altså døden er en privat ting, som kan, ligesom seksualitet, måske være svær at snakke med fremmede om. Så derfor så kræver det en eller anden form for tillid og nærhed, før at man ønsker at snakke med andre om døden. Jeg synes, at man må have den respekt for det menneske, som skal dø, at det er, når det menneske, der skal dø, har brug for at snakke om det, så må det være på det tidspunkt. Det betyder ikke, at man ikke skal invitere til det, hverken som familiemedlem, men jeg synes, det er svært at sige, hvornår er det rigtige tidspunkt at snakke om det. Nogen snakker jo aldrig om døden, før de dør, fordi det vil de ikke, og har ikke behov for det, eller det er for privat for dem. Og det tænker jeg, det må være den persons valg. Og der må den, altså de mennesker, der er omkring den, der er syg, må jo støtte op omkring de valg. Vi har mange forventninger til læger og andre professionelle, hvis vi skulle komme i en situation, hvor vi har brug for deres hjælp og ekspertise. De skal være vores garanter for ikke at give op, før sidste mulighed for helbredelse er prøvet. Men når det ikke rækker, hvad så? Der er to vejgrøfter, som læger skal balancere imellem. Den ene vejgrøft, det er fornægtelsen, at livet er uendelig, og at døden i virkeligheden er teknisk uheld. Den anden vejgrøft, som jeg synes, at sundhedsvæsenet en gang imellem falder i, det er truth dumping, at man kaster sandheden i hovedet på folk. Vi kan ikke gøre mere for dig, og nu er det helt sikkert, at du skal dø. Vi skal på en eller anden måde kunne magte den her samtale, uden at tage håbet fra folk, i det omfang, de har behov for håbet. Udtrykket, vi kan ikke gøre mere for dig, er skandaløst og må ikke bruges. Vi er jo levet ind i en medicinsk kontekst, som har været en kolossal succes. Men det er også en kontekst, hvor alt for mange af os har den der fornemmelse af, at det er teknisk uheld, at patienten nu skal dø. Og det er det jo ikke. Det er jo en naturlig del af det at være læge. Og det er jo en af de allervigtigste ting i det at være læge. Det er at turde følges med patienten på vejen. Det er jo sådan noget, man tit bliver spurgt om, er det livslængde eller livskvalitet, der er vigtigst? Og der er det bare vigtigt at sige, at for at man overhovedet kan have den snak, så forudsætter det, at patienterne og de pårørende ved, hvor de er i deres sygdomsforløb. Og det er så banal en ting, der ofte ikke er til stede. Det kræver naturligvis, at man tør, som jeg sagde, for at være i det rum sammen med patienterne og de pårørende. Og det er klart, at vi jo også, selvom vi er sundhedsprofessionelle, så er vi også mennesker. Og det kan meget nemt røre noget i en selv, at man bliver konfronteret med noget, man selv er bange for. Vi skal ikke presse det, jeg har kaldt det nødvendige samtale, ned over hovedet på en patient, som på ingen måde ønsker at tage den drøftelse. Men for øjeblikket tror jeg, at risikoen er langt større for, at vi svigter det store flertal af patienter, som har brug for samtalen, af frygt for at støde ind i den ene, som ikke ønskede samtalen. Havde vi haft en med på sidelinjen hele vejen igennem, så tror jeg, at vi var blevet meget mere afklaret. Vi var blevet afklaret om, at det er det her, der er udgangen, og at vi gerne vil have, at vores tid skal være så god som muligt, den tid, vi nu har givet, og vi vil gerne have taget stilling til nogle etiske spørgsmål, og have det ligesom på plads, så vi selv bestemmer, og der ikke er andre, der gør det for os, eller vi pludselig står i en situation, hvor vi ikke kan nå at tage stilling. Men
Jeg tror, at det, der er vigtigt, det er at sige til sig selv, når man tager den her, som professionel læge, sygeplejerske, hvem det nu er, tager den her samtale med en syg patient, hvor håbet om medicinsk livsforlængende behandling ikke er der mere, der tror jeg, at de sundhedsprofessionelle skal starte ved sig selv, fordi jeg tror rent faktisk, at man tager det medicinske håb fra den. Det tror jeg simpelthen ikke, man kan undgå. Men så derfor er det vigtigt at sige til sig selv som professionel, hvordan hjælper vi den til at få kanaliseret håbet over af andre baner, eller få det ind i samtalen, at nu ser livet anderledes ud, men vi tror, at inden for nogle dage, så vil du også se anderledes på det, og så kan du måske finde nogle andre ting i tilværelsen, som du gerne vil, på trods af det, du lige har fået at vide. Men der kan man sige, det kan være svært at hjælpe mennesker med det. Det håb skal jo komme indefra. Meningen skal komme indefra. Men man kan jo godt løfte sløret for, at man har erfaring for, at det er det, der ofte sker. Men jeg tror, at de sundhedsprofessionelle i høj grad skal starte hos sig selv og ture at være vidne til, at de måske tager håbet fra folk og ligesom tænke, det er midlertidigt, vi tager det fra folk. De finder et nyt håb om et par dage måske. Det lyder lidt flot, men det er det, der typisk sker i hvert fald. Er døden et tabu? Skal vi tale mere om døden? Jeg ved det ikke. Men jeg tror, at hvis jeg vælger at se døden i øjnene, min egen dødelighed, kan jeg mærke, at livet er til stede, og at jeg er levende, helt indtil jeg dør. Vi skal en gang imellem tale om det her med, at vi er endelige. Fordi når vi taler om det, og når vi minder hinanden om det, så minder vi samtidig hinanden om, hvad vi har sammen. Hvad det er for nogle relationer. Hvad det er, der er vigtigt. Hvem der er vigtige for os her i vores liv. Altså faktisk så var der en mand, der sagde til mig, at han havde været på et rekreationsophold på hospice, hvilket kan være enormt godt for mange. Men han havde bare bemærket, at han synes, at det var livet, der var blevet tabu at tale om. Så det er jo også noget med, hvornår skal vi tale om døden? Det skal vi, når den er meget langt væk, når vi er fuld, vi gør. Det sagde Luther, som vi fejrer i år. Han sagde, at døden skal vi tale om, når den er langt væk. Ikke når den er tæt på, så skal vi tale om livet. Og det synes jeg giver rigtig, rigtig god mening. Og nogle familier, jamen, der har de drøftet det hele igennem. De har aftalt, om det skal være begravelse eller kremering af hvad der skal synges, om de skal have noget specielt tøj på, inden de skal lægges i kisten, og skal der foregå noget efterfølgende osv. Og andre familier er ikke noget dertil, fordi det er rigtig svært, og nogle gange så er det jo kærlighedens skjold, fordi man er så bange for at såre hinanden. Derfor så går man ligesom, han har sagt, som katten om den varme grød, man får snakket om tingene. Og der tænker jeg, der er det jo vores opgave at forsigtigt og nænsomt, men være den her katalysator, som bringer dem til at få snakket lidt om de her ting. Nogle er så taknemmelige for at få begyndt, og der falder også på en eller anden måde ro over en familie, når de ligesom har fået alt det her drøftet, og de ved, jamen begravelsen er det styr på. Nu har vi snakket med banken, og vi har kigget vores forsikring, og socialrådgiveren har været inde over. Altså, der er sådan mange ting, man ligesom, kan man sige, skuffer. Man kan lukke og sige, nu er der styr på det. Fordi man kan jo sige, det giver jo så overskud til at kunne være sammen for hinanden den sidste tid. Fordi nu ved man, du har så styr på alle de andre mere sådan praktiske ting. Jeg tror, at et af de vigtigste budskaber, når man er i det sidste livsafsnit, det er at være i det. Med alt, hvad det betyder. Med glæde og med sorg og med raseriet og med jublen over, at man alligevel fik set den første Erantis. Altså, jeg synes, at man skal leve indtil man dør og få det bedst mulige ud af det. Jeg håber meget på, at vi kan få gang i det, og vi kan få lavet nogle ting op, lavet en kulturændring, taget den her berøringsangst om
døden som samtaleemne væk, så vi kan snakke åbent om det. For det er en naturlig proces, vi skal alle sammen herfra på et eller andet tidspunkt. Nogen før end senere. Og det er ikke alle, der kommer herfra på en pæn måde. Men manden han gjorde ikke. Hans død var heller ikke pæn. Den var absolut rædselsfuld. Jeg sad ved siden af ham. Det er noget, vi skal kunne snakke om.